Hej. I dag der vil jeg snakke om lag på lag princippet. Det vil sige, at hvis jeg skal holde varmen, så i stedet for at tage noget tykt på, så synes jeg, det er nemmere for mig at holde varmen og regulere varmen, hvis jeg har flere lag på. Så derfor, selvfølgelig underbukser ind under hele, men et af de første lag, jeg altid tyer til, hvis jeg skal have flere lag på under min bukser, min jakke eller andet, det er net. Fordi nettøj, det her det er uld, men det giver noget stillestående luft her imellem alle ternerne, som gør, at der er ekstra meget varme. Omvendt, hvis jeg sveder, så trækker det hurtigt igennem og sætter sig i næste lag. Så det her, det er, hvad skal man sige, første lag på lag på lag princippet. Næste lag kommer her. Næste lag, det giver sig selv. Lag nummer to, det kommer an på, hvor koldt det er selvfølgelig. Hvis jeg skal have bukser på nu og har tre lag, så er det rigtig koldt. Og det kan også nøjes med det første, men det kan jo være et tyndt lag som her. Igen kører jeg uld, det smager og behag. Og så næste lag, der bruger jeg altid et fast lag. Og det faste lag var jo netop, fordi hvis sveden kommer ud, så kan det sætte sig i. Her er jeg uld, hvor jeg har mulighed for at regulere på forskellige måder. Med hætter og høj hals og lav hals, alt efter hvor koldt det er. Og nu har jeg ligesom basislagene på, der skal holde varmen, lede fugten ud. Så er det tid til yderlaget, hvis det ikke er rigtig, rigtig koldt. Så her kommer lag 3. Er yderlaget for mit vedkommende i dag. Og tre lag, det er altså til, når det er forholdsvis godt, især når jeg også har det på benene. Men det er jo det lag, der skal tage vind og vejr. Yderlaget, skalplag, bomuldslag, hvad man endnu har, men det, der skal tage vinden, regnen, sluden, hvor end jeg er, slitagen på bukser og alt andet. Og ved at have lag på lag, så kan jeg jo regulere varmen, og der, hvor jeg regulerer varmen mest, jo, det er jo at tage min hue af, eller tage min hue på, handsker på. Og det er jo princippet bag lag på lag princippet, fordi jeg kan tage et lag af og lægge i rygsækken, i kajakken eller hvor jeg er, og på den måde regulere i stedet for, at jeg har et tykt produkt. Men jeg er også ude på, at nogle gange, der kan man jo godt komme til at tænke, ej, bare jeg havde taget et ekstra lag på benene, og så skal man have støvler af og alt muligt andet på, for derfor vil jeg præsentere jer for det mulige fjerde lag, der kommer her. Fjerde laget. Så have et par bukser, hvor man simpelthen kan tage af. Ligesom tv-køkkenet, lidt forberedt er man. Det er bukser, som man kan tage på, uden at skal tage sine bukser af, og uden at kunne tage sine støvler af. Det her det er 3/4 bukser. Man kan få dem i alle mulige variationer. Og det er jo en god mulighed for at kan regulere sin lag uden på tur. Og skal jeg lige have det hele til at virke her. Det er rimelig hurtigt, hvis det er koldt, at få reguleret sin lag, og på den måde få nogle ekstra ting på. Og nu skal jeg ikke stå og arbejde med det her en hel masse, men man kan jo også, uden at købe alle mulige dyre modeller, her har jeg en model fra et gammelt fleecebukser, jeg bare selv har fået syet en lynlås i siden. Og tænker man, jeg har hverken råd, eller jeg har ikke en symaskine, eller jeg har ikke færdighederne. Jamen, så har militæret faktisk også ud, og alle, der har været soldat, tænker bare, de gamle grønne. Jamen, de koster omkring 40-50 kroner et overskudslager. Så har man sådan et par, man kan tage ind på, men nogle de bruger dem faktisk også udenpå som et vindlag. På den måde kan man regulere lag på lag princippet, og om hvad det er af tøj, bare tænk, jo små tynde lag giver mulighed for at regulere, og på tur, det betyder det, at man er lettere, og man kan bruge sit udstyr over en bredere vifte af aktiviteter. Det var alt for den her gang. Hej.